Hej, mit navn er Jan Kær. Det er mig, der har lavet Tegnefabøgerne sammen med forfatteren Merlin P. Mann. Og Merlin og jeg, vi er jo i den heldige situation, at vi har fået mulighed for at lave en Tegnefabøgerne-film. Så jeg vil gerne invitere jer med ind bag kulissen på den her produktion, så I kan se, hvad vi skal lave over de næste 8-9 måneder, som det kommer til at tage. Men før jeg går i gang med det, vil jeg lige prøve at fortælle, hvad det egentlig er, vi skal i gang med at lave. Vi synes jo, det var naturligt at lave en blanding af tegneserier og film, når vi nu skal lave den her film, fordi de af jer, der kender Tegnik med bøgerne, vil jo vide, at i bøgerne, der blander vi tekst og tegneserie. Så når vi går i gang med den her film, så laver vi altså noget, der hedder en motion comic. En blanding af tegneserie og film. Så det er det, vi skal prøve. Men før vi går i gang med at lave filmen, så skal man jo have et manuskript. Og det sidder Merlin faktisk inde ved siden af og arbejder på lige nu. Så lad os gå ind og kigge på, hvad han laver. Velkommen her til min lille skrivehule. Jeg hedder Merlin, og det er mig, der sidder og skriver manuskriptet, som Jan senere skal lave til en film, trylle frem. Men det første, man skal have, det er selvfølgelig, at man skal have et manuskript, hvor der står handlingen, hvad der skal ske, og hvad figurerne skal sige. Og det gør man typisk i, ikke i et almindeligt tekstbehandlingsprogram, men i sådan et manuskriptprogram. Og det er fordi, den sørger for at passe teksten ind, så man cirka har en side per minut i en film. Det vil sige, at den historie, jeg skal skrive her, den skal faktisk fylde cirka 25 sider. Og det kan altså være meget svært at ramme, men vi gør vores bedste. Og ja, det skal I jo også se her. The end. Så er det bare at printe. Sådan. Så, der var den sidste. Det er det endelige manuskript. Det er det, som man kalder the final draft. Og nu har Jan så travlt, for han skal lave det, der hedder storyboards. Han skal lave alle tegningerne, der passer til